God aften og velkommen til Coming Up. Mit navn er Steffen Neupert. Mit navn er Mathias Holm. Spænd selen. For i aften, der bliver det lidt vildt. Vi skal nemlig ind og male keramik på Café Arts by Me. Og så skal vi til hot yoga. Så skal vi til Poetry Club på Café Løve. Og højskolesang i Sankt Markuskirken. Og her i studiet får vi besøg af Joran og hendes 11 ildere. Det bliver også lidt vildt. Det bliver fucking vildt. Men allerførst, der skal vi se, hvordan det ser ud, da der var global klimastrække her i Aarhus den 15. marts. I Aarhus fandt den globale klimastrække sted foran Rådhuset. Blandt arrangørerne var Nina Sandahl Holm fra den grønne studenterbevægelse i Aarhus og klimastrække Fridays for Future Denmark. Vi håber at få skabt kæmpe meget opmærksomhed om den her klimakrise, som vi står midt i. Det har en kæmpe stor indflydelse, når folket står sammen. Og det er det, der er brug for nu. Fordi der er rigtig mange, der gør rigtig meget allerede individuelt. Men der er brug for, at vi står sammen i fællesskab og giver det her kæmpe folkelige mandat til, at der simpelthen skal laves nogle fundamentale samfundsforandringer. Folk tager fri fra arbejde i dag for ligesom at vise, at vi faktisk mener, at samfundet bør være i undtagelsestilstand. Mange skoleelever havde taget fri for at deltage i strejken, og de prøver også at gøre noget for klimaet i deres dagligdag. Nogle gange så kan det godt være let at glemme sådan de små ting, men sådan lige så snart jeg husker på det, ja, så prøver jeg for eksempel at lade være med at, hvis man kan undgå et sugerør, så lad være med at tage det, og ja, de små ting, sørg for, at det kommer i de rigtige skraldespande og sådan noget. Altså, og så lad være at købe en plastikpose hele tiden, men køb en pose, og så blive ved med at, altså, og blive ved med at bo den, hver gang du skal ned og handle, altså, det gør jeg meget i. Velkommen til klimastrække. I dag, der står vi alle sammen i samlet flok. Vi er her alle sammen i dag, fordi vi har et inderligt ønske om at skabe en bedre fremtid. Flere musikere var også på scenen for at bakke op om klimaet. Efter de første taler og musikindslag gik de fremmødte i samlet flok gennem Aarhus Centrum, inden de igen fortsatte med musik og taler foran Rådhuset. Problemerne vokser, problemerne vokser, vi er så mange, vi er så mange, der er blevet bange, der er blevet bange, så vi ser væk med CO2'en, væk med CO2'en, alt vi vil have. Det er jo vores unge mennesker, der skal bære fremtiden, og alt, hvad vi kan hjælpe dem med, det bør vi hjælpe dem med. Og vi kommer fra en generation, der har haft et kæmpestort forbrug af ting og sager, og vi skal betale tilbage nu, og vi skal gøre det rigtig hurtigt. Og jeg er så glad for, at der er kommet så mange. Og det er unge og gamle, og vi skal hjælpe sad, som vi lige har stået og sunget også. Blandt de unge taler var Ellen Hepsgaard, som kæmper for at få politikerne til at gøre en forskel for klimaet. Jeg er her i dag, fordi jeg er bekymret, og fordi jeg er bange for, at de mennesker, der har muligheden for at bestemme noget nu, de ikke har tænkt sig at bestemme det rigtige, hvis ikke vi gør noget. And I am begging all of you, for the love, not of God, but for the love of humanity. Som afslutning på den globale klimastrække og den kolde dag, kunne de fremmødte få en varm kop plantebaseret kakao. Selvom klimastrækken var i Aarhus, var der i alt 32 strækker fordelt i 27 byer i Danmark. Vi er nu vendt til et andet emne. Vi iler videre. Vi iler videre. Vi skal nemlig tilbage i studiet, hvor vi har besøg af jer, Joran og René, og jeres datter Erika. Og vi har jer i studiet, fordi I har et non-profit projekt, som hedder genbrugsilder, hvor I tager imod ilder og forsøger at finde et nyt hjem til dem. Ja. Men vil ikke starte med at fortælle os lidt om, til dem, der ikke ved det, hvad er en ilder egentlig for et dyr? Ilder er jo et rovdyr. Ja. Det er jo så nok noget af det vigtigste. I må stille familien. Men utrolig dejligt underholdende. Og vi har dem jo i naturen vildt i Danmark. Dem har vi så ikke noget med at gøre, de vilde, fordi de er jo totalt fredet.
Og hvordan lever sådan en iller så altså i naturen? Du siger det rovdyr, men altså, hvad lever den af? Jamen sådan en som ham her, han vil jo kravle rundt og tømme fuglereder for æg og for små fugleunger. Han graver efter regnorm, han fanger mus og rotter. Og hvis nu det er en rigtig kold vinter, jamen så er der nogle tørre hyben eller et æble, der ligger. Så tykker han lidt i det. Han får ikke noget ud af det, fordi deres fordøjelse det er cirka 4 timer, så alle det der fiber. Ja. Kan de slet ikke få noget som helst ud af. Men han får lidt druesukkeragtigt og en mæthedsfornemmelse, så han er klar til at arbejde videre. Og altså her i dag, der har I jo 11 iller ind i studiet. Og det ser ud af mange, men derhjemme har I jo faktisk endnu flere. Hvordan er det, hvor mange iller er det, I har derhjemme? Vi har 19 i alt. Ja. Så det vil sige, der går jo så 8 derhjemme. Ja. Der er ked af, at de ikke må komme med. Nå. Og hvor har I de iller henne? Dem har vi i vores stue. Okay. og de går så i grupper. Dem vi har i løbegården, det er en fast gruppe. Det er vores PR-gruppe, hvor vi tager ud til messer og tager i dyrecentre. Ja. Vi vil gerne have, at folk de finder ud af, at selvom vi dufter lidt, især ham her, så er det faktisk nogle utrolige kæledyr. Og de kan for vores vedkommende nemt udkonkurrere hunde og katte. Ja. Nå, men vi vender tilbage til Jorden og René her om et par minutter, hvor vi skal høre meget mere om, hvad ilderen egentlig er for et kæledyr, og hvorfor I har forelsket så meget ilderen. Og også høre mere om jeres velgørenhedsprojekt her, genbrugsilder. Nå, det kunne først, der skal vi ned og besøge den kunstneriske café Art by Me. På hjørnet af Vesterbro Torv i Aarhus ligger en af Art by Me's 2 caféer. En café med mulighed for at dekorere sit eget keramik. Det startede i Aalborg, og de har så fået inspiration i, jeg tror de sagde til mig, at det var Amsterdam og New York, for de har set de her forskellige caféer, og synes det var mega fedt. Og så sprang de ud i det første deltid, og så gik de fuldtid, og så er de så åbnet hernede for et halvt år siden. Så vi har et halvt års fødselsdag. Caféen har et bredt udvalg af farver og teknikker, og de ligger vægt på hele tiden at udvide sortimentet og følge med i tidens trends og tendenser. Vi prøver hele tiden at skabe nye ting hernede og blive klogere. Vi har også en masse events hernede. Vi har blandt en børneklub, hvor vi onsdag, jeg tror det var anden onsdag i foråret og efteråret, har sådan en børneklub, hvor man kan komme ned over 13 år og male. Og så har vi polterabner og fødselsdage og events ud af huset, der vi også ved at arbejde mere på. Så der sker rigtig, rigtig meget hele tiden hernede, hvor vi er hele tiden åbne for alle mulige nye tiltag. To af caféens besøgende er Anne-Sophie og Emma. De bruger caféens kreative rammer som et afbræk fra den travle hverdag. I caféen kan de både fordybe sig og bruge tid sammen som veninder. For Anne-Sophie er det ikke første gang, hun befinder sig i de farverige omgivelser. Det her er min tredje gang, og jeg synes, det er mega hyggeligt at komme her, fordi at, man slapper helt af på en helt anden måde. Ligesom at man bare sådan går ind i sig selv, når man sidder og maler i flere timer. Lige nu er jeg i gang med at lave en skål nummer 2, fordi at, jeg vil gerne have en, der matcher den, jeg har lavet, bare omvendt. Så man ligesom får sådan et sæt af skål. Jeg er her, fordi jeg er ved at lave en fødselsdagsgave til min kæreste. Og så synes jeg bare, det er en god måde at lave noget personligt på. Og det er vildt hyggeligt også. Lige nu er jeg ved at lave en skål, hvor jeg vil have sådan nogle sprøjtet med en tandbørst maling, så det sådan kommer ud som nogle pletter. Og det øver jeg mig bare lige lidt på. Caféen har besøgende i alle aldre, både små og store grupper. Vi har alle mulige forskellige typer kunder, og alle kan være med. Og det er det, der er fede ved at være her, at komme ned og være kreativ. Fordi vi har jo alle tingene, vi har alle materialerne, vi har uddannelsen til det, og til at kunne lære videre. Og det er altså så nemt. Alle kan være med. Art by Me ligger på hjørnet af Vesterbro Torv og har åben alle ugens dage. Ja. Vi er tilbage i studiet. Vi har stadig René og Jorden på besøg, og vi vil gerne høre. Nu er ilderen jo et lidt specielt dyr i hvert fald. Hvordan starter man med at få en ilder? Ja. Jamen, vi fik egentlig idéen gennem vores nabo, som er englænder. De bruger dem rigtig meget til jagt derovre. Og han havde en med, og så synes vi egentlig, at det var vældig skæg, selvom hans den ikke var sådan rigtig tam. Ja, og så når man har en, tænker man, at vi er jo ikke hjemme hele dagen og skal passe vores arbejde, vi må hellere få fat i en til. Dem blev så købt gennem en dansk opdrætter. Og så fik vi så også forbindelse til, at
Der bliver holdt udstillinger med ilder rundt omkring i Danmark. Der bliver holdt 6-7 stykker om året. Hvor vi så tog ud til, fordi det kunne da være sjovt at lære noget mere om ilder og være sammen med ilderfolk. Og der viste det sig, at der var nogen, der sagde, den der skal du ikke tage, den bider. Og jeg sagde, så slemt kan det vel ikke være. Jamen, du må godt prøve, men du bliver bidt. Så tager jeg dem op, og utrolig sjældent bliver bidt. Det sker, men utrolig sjældent. Og så fik jeg jo så ideen til, at folk, der var bange for deres ilder, dem vil jeg godt tage i bidetræning. Og så fik jeg nogen her, hjemme måske 3 måneder, og skrev nu, at din ilder er klar. Og nogen havde så valgt, nu var den væk, så nej, jeg tør ikke tage den hjem alligevel. Og så behold jeg dem indtil lige pludselig, så havde vi for mange. Så tænkte, det går ikke. Og der var vi langt fra 19, men vi synes det var mange dengang. Ja. Og så lavede jeg en gruppe, der hedder Genbrugsilder, hvor folk så får lov til at komme ned og besøge os. Og hvis en ilder vælger sin nye slave, så kan du få den med hjem. Ja. Men du skal vælges. Du kan ikke sige, at jeg vil købe den ilder. Det kan ikke lade sig gøre ude os. Det vil vi tilbage til lige om lidt. Men først kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre, hvad er det lige præcis ved ilderen, I har forelsket jer så meget i? Altså, det er jo noget atypisk kæledyr. Jamen, det er det, at jamen, det er en blanding mellem hund og kat. Men det er jo de utroligt utrolig underholdende. De er fjollede, de er pragtfulde. Når de bliver en 3 år, så bliver de nogle utrolige kælepotter. Og der er ikke noget lækre end at sidde og se et eller andet halvkæle i fjernsynet. Og sådan en ilder, der falder i søvn her. Resultatet er, så sover du også. Og de er rigtig gode som terapidyr også. Ja. Det er der nogen, der bruger dem til. Især folk med psykiske problemer, for eksempel. Ja. Det gør rigtig meget for dem at have sådan en. Er der nogen, nu har jeg næsten lyst til at sige ulemper, altså er der noget, man skal være opmærksom på, hvis den ilder? Ja, duften. Det er duften. Så er der nok andre, der vil sige lugten. Ja. Men jeg synes nu, det er en duft, jeg har vendt mig til. Nå, vi vender tilbage til jer lige om et øjeblik. Men først, vi skal med Sara og Helena ind til Aarhus Midtby, og vi skal nemlig til hot yoga. Hej og velkommen til ugens anbefaling. I denne uge der skal vi ud og prøve kræfter med hot yoga. Sara, glæder du dig? Jeg glæder mig helt vildt. Jeg tror det bliver mega spændende. Virkelig spændt på at se hvad hot yoga er for noget. Ja. Nu ved jeg jo du har prøvet kræfter med yoga før. Hvad glæder du dig mest til at prøve i forhold til hot yoga modsat yoga? Jamen jeg glæder mig til at se om jeg i virkeligheden bare skøjter rundt inde på det gulv der. Om man overhovedet kan stå fast, fordi der er så varmt. Der skulle efter sigende være 45 grader inde i lokalet. Og Helena, hvilke fordomme har du over for hot yoga? Jeg kan jo godt være ærlig og indrømme, at generelt har jeg lidt fordomme om yoga. Jeg har altid bare tænkt, det er bare en masse mennesker, der strækker ud og trækker vejret sjovt. Men nu må vi jo prøve at se, hvad hot yoga det kan. Jeg håber at komme ud som et nyt menneske uden skavanker. Det håber vi på. Lad os gå ind og kigge på det. Hot yoga er udviklet af en fantastisk excentrisk mand, der hedder Bikram Chowdhury. Det er udviklet fra Hatha yoga. Det er altid de samme 26 øvelser. Og 26 øvelser, dem laver vi 2 gange. Så vil jeg være klar. Står herinde, vender os lidt til varmen. Hvad siger du til det, Sara? Synes du, det er varmt? Her er meget varmt. Jeg kan allerede se svedperlerne i din pande. Det vidner lidt om, hvor varmt der er herinde. Det bliver meget, meget spændende 90 minutter, det her. Ja, altså, jeg tror allerede, jeg er ved at falde om. Altså, jeg har, som I kan se, så har jeg sat håret op lidt højere nu, fordi at, jeg kampsveder simpelthen, og vi er ikke gået i gang endnu. Så det bliver spændende, det her. Varmen gør rigtig mange ting, og rigtig mange fantastiske ting. Der er rigtig mange terapeutiske fordele at hente ved den her form for træning. De øvelser, Bikram har valgt til den her specifikke serie, de er egentlig forholdsvis simple, men det, der gør, at det bliver så udfordrende, det er, fordi man tilføjer varmen. All that snow
hvis man har slidgigt, eller man har ondt i nogle muskler, eller man har dårlige knæ, eller dårlige skuldre, eller hvad man nu end måtte komme med i bagagen, når man kommer her, så varmen er simpelthen med til at passe på og beskytte, og sørge for, at man er i trygge omgivelser. Og hvordan var det, Helena? Varmt. Altså, som I drømmer ikke om, det var. Altså. Hvordan havde du det derinde? Varmt er svaret. Så har vi prøvet kræfter med lidt hot yoga og har fået os et bad. Fået lidt på afstand. Sara, hvad siger du til det? Jamen, jeg synes, det var mega fedt. Jeg synes, det var helt vildt sjovt og helt vildt spændende at prøve. Det var selvfølgelig meget varmt og meget hårdt. Og man skøjtede godt nok lidt rundt og havde svært ved at stå fast. Men helt klart fedt og sjovt, hvis man gerne vil have en udfordring. Ja, hvad tænker du? Altså, jeg synes ellers, jeg havde forsøgt ligesom at sige, det her det bliver hårdt, det bliver varmt, alt det der. Og alligevel så var det bare meget værre end forventet. Det var endnu varmere, end jeg havde troet, og det var meget hårdere, end jeg havde troet, men jeg synes også, det var super sjovt. Jeg tror ikke, det bliver en 3-4 gange i ugen ting for mig, men det er helt sikkert noget, jeg godt kunne prøve at tænke mig igen. Jeg synes, det var mega fedt. Helt enig. Kan klart anbefales. Det var det for ugens anbefaling. Hvis du vil svede mere, kan du gå ind på Hot Yogas Facebook-side. Yes. Yes. Og nu skal vi tilbage til jer. Og de 11 ilder, I har med herinde i studiet. I har jo lidt flere ilder end normalt, kan man sige. I har 19 ilder brugende hjemme ved jer. Men, og det tænker jeg flere end almindeligt. Det er generelt flere, ja. Der er selvfølgelig opdrættere, som har flere. Ja. Men normalt så har de fleste 1-2. Men altså, er folk gode til at holde dem? Fordi I har jo det her koncept, der hedder genbrugsilder. Generelt er folk, tror jeg på, gode til at holde. Ja. Og efter genbrugsilder er startet, der har vi så fundet ud af, at der så også folk, der har manglet et sted at gøre af dem. De vil ikke bare sætte dem i den blå avis eller gul og gratis. Fordi har de problemer med deres ilder, det vil de jo så sende videre til ny ejer. Og hvad er det for nogle problemer, folk har med deres ilder? For der er jo nogle stykker, der... Det er generelt bideproblemer. Det er især, når de bliver teenager. Ja. Hvis mange af dem får dem som valpe, så tager de ikke højt for, at vi er nogle nuttede, bitte små valpe der, så bliver de ældre, så bliver de teenager. Og så begynder de at blive flabet, så kan det godt være, at de prøver at grænse af og begynder at bide og sådan noget. Og det er ikke altid, folk kan håndtere det. Nej. Hvis ikke de lige måske har sat sig helt ind i, hvad det vil sige, at have en ilder. Ja. Og så er det, I hjælper dem? Ja. Så hjælper vi dem. Altså, jeg tilbyder altid i første omgang, jeg prøver at bidetræne dem, socialisere dem. Og rigtig, rigtig tit, så siger folk, at nej, jeg vil ikke have dem tilbage. Nej. Jeg vil hellere have, at du finder et nyt hjem til dem. Og hvad er det så, I gør? Jamen, så får jeg jo fundet ud af ilderens sind og få dem socialiseret, hvis det er. Mange gange er det måske, fordi folk ikke har snakket nok med dem. Ja, Pikachu. Og så sker det af, at når jeg ved, hvad det er for nogen, så lægger jeg dem op på siden. Og så ringer Jens op fra Holstebro og siger, nej, den der Pikachu, det er hende her, du lige har lagt op. Hende vil jeg gerne købe. Så siger, du kommer ned og besøger mig. Og jeg kører så det princip, at du kan ikke bare vælge en ilder med mig. Du skal vælges af ilderen. Ja. Og så bliver du altså slave. Ja. Og det bliver man for livstid. Og der er ikke ret mange, når først de er blevet en rigtig ilderslave, der kunne drømme om at leve uden ilder igen, når først de har. For nu har været pragtfulde jer. Jamen, hvis man gerne vil adoptere en ilder her, så skal man lytte med efter det næste indslag. Og der skal vi høre jeres gode råd til at holde ilder. Ja, men hvorfor? Hvorfor? Men først skal vi til Leos boghandel, hvor vi skal til Poetry Club. Vi er taget ned til Løvens Bog og Vincafé, som ligger lokaler til Why Poetry Club. Her er der højt til loftet og plads til alle. I en hyggelig atmosfære med trygge rammer stiller modige personer sig op for at snakke om alt mellem himmel og jord. Den tredje onsdag i hver måned kan oceanere komme ned og nyde godt af den gode stemning og masser af poesi. Du er stifteren, og hvordan kan det være, at du har stiftet den her poetry club?
Jeg holdt den første på Forlæns til Baglæns, en tapasbar oppe i Jægergårdsgade. Og vi var simpelthen så mange, at der var dukket ruder og folk, der sad over det hele og delte musik og lyrik til sent ud på natten. Og jeg opdagede ligesom en underverden i Aarhus, som jeg ikke vidste eksisterede, af kunstnere og kreative mennesker, der bare var klar til at dele. Så hvad vil du sige, at det gør at være her en gang om måneden? Ved mig, der giver det et åndehul. Der giver det mig ro og lyst til livet og til kunst, musik og mennesker. Og jeg håber, at til andre mennesker, der giver det også den her samhørighed. Det er meget vigtigt for mig, at der ikke er en scene, en stor scene, hvor vi hopper op på og optræder. Der skal heller ikke være for meget mikrofon, fordi det giver den der distance mellem folk. Jeg vil egentlig gerne med den her aften vise, at der ikke er distance mellem folk. At vi alle sammen har det hårdt, har det godt, har det trist, føler kærlighed. Så ja, det er egentlig min måde at vise mennesker, hvor ens vi er, og hvor meget vi godt kan dele på tværs af vores forskelle. Your experience on the stage or expressing yourself? Yeah, I mean, it feels great when you get off. I feel very nervous before going up, and then once you go up, it's, you know, the atmosphere is very good, so you feel good instantly. I feel very good now. I think the best part of it is just I've met so many nice people through this event too, so it's a nice community experience, and it's a good motivation to keep writing stuff. Det er noget, der har ramt mig, det hele. Så jeg sidder sådan med en følelse af at være ramt indeni, altså på en god måde. Virkelig. Det har været en sådan god oplevelse. Kan du anbefale andre at komme her? Alle. Om du skriver digte, om du ikke skriver digte. Hvis bare du er menneske, så længe du er til, så er du velkommen her. Ja, det her er godt at være. Man kan komme alene, man kan komme med mange. Det er for alle. Y Poetry Club er altså en fed måde at bruge sin onsdag aften på, hvis man har en lille poet i maven. Og det er gratis at være med, så det er bare at kaste ud i det. Og vi er i studiet med de 11 ildere stadig, og Johan og René. Og hvad er det, folk så skal tænke på, før de tager ud og køber en ildere? Det skal jeg tænke på uanset, og det er ikke kun en ilder, det er alle kæledyr. Mm. Når du køber dig kæledyr, så påtager du ansvaret for dit dyrs liv og velfærd. Mm. Og du skal være klar over, når du har en ilder, at der kan godt komme nogle dyrlægeregninger, der er lidt store, fordi de har en ekstrem høj smertetærskel. Mm. Så det er som regel ikke for sent, når du går til dyrlæge med dem, men det kan være noget op over, så det er... Desværre rimelig tit, det er, skal en operation til. Og lørdag eftermiddag, så skal du have den store punkt frem. Det er helt sikkert. Men generelt, har du nogle tvivlsspørgsmål om dine ilder, så prøv at lægge spørgsmål op. Der er så mange gode sider inde på Facebook. Så er der ansvarlige opdrættere i Danmark, som meget, meget hurtigt giver dig et godt råd og fortæller, om du skal afsted nu, eller om du måske godt lige... kan lukke ilderen ind i buret, og så tage afsted mandag om morgenen. Ja. Og hvad er det så, man skal glæde sig allermest til, hvis man lige pludselig står og drømmer om at købe en ilder? Man får en utrolig hengiven ven. Ja. Liv i huset, det kan man ikke se mig på hende her lige nu, men det kan man så til gengæld se oppe i jer. Der er masser af liv herovre. Masser af underholdning, og et utroligt trofast dyr. Den eneste reelle bagdel, jeg kan se ved en ilder, det er, at du kan ikke gå frit med den uden dør i naturen. Nej. Så siger næsen, dufter godt, jeg skal den vej. Ja. Oh, ja.
Og så kan du kalde lige så tosset, du vil. Nu kan det være, at vi skal få rundet af her, inden jeg bliver et fuldstændig levende herovre. Jeg tror desværre, at det bliver alt, vi når for den her gang. Tusind tak, fordi I kom, Jorden og René og Erik. Ja. Og tak til ilderne. Og tusind tak til ilderne også. Selv tak. Det var en fornøjelse. Vi skal videre, kæmpe fornøjelse. Mathias. Vi skal videre til Syng fra Højskolesangbogen i Sankt Markuskirken inde i Aarhus. I Sankt Markus Kirke samles de unge en gang om måneden for at synge sange fra Højskolesangbogen. For de to sognepræster, der står bag arrangementet, er det fællesskabet om sangen, der er det vigtigste. Vi stiller vores lokaler sådan set til rådighed til, at der kan komme nogle unge mennesker, og at de på en eller anden måde, jeg tænker sådan, ligesom man måske kunne se i aften, altså man kommer. Nogle kom med deres venner, men der er også mulighed for at møde nogen, man ikke kender, og som man så måske kan lære at kende, eller måske kommer man bare og synger og har det rart i en time, og så går man hjem igen. Så at der på en eller anden måde måske bliver basis for nogle, at der kan opstå nogle fællesskaber, eller altså selvom man ikke nødvendigvis bliver hjerteveninder bagefter, men at man bare kan være sammen med nogle andre mennesker. For at sætte fællesskabet i fokus har sognepræsterne lavet flere arrangementer. Altså nu har vi lavet to typer arrangementer, og det her er jo på, altså de har lidt forskellige karakterer. For det andet, der kommer man og måske hjælpes med at lave mad, alt efter hvor tidligt man kommer, og ellers så spiser man sammen, og man spiller spil sammen. Så der er lidt mere, altså skal man lidt mere selv i spil, snakke med nogen, og måske skal man spille spil sammen med nogen, man ikke kender, men så har man spillet at være sammen om til at smalltalk lidt, eller hvad man nu skal. Og her, jamen, der behøver man egentlig ikke at snakke med nogen, hvis man ikke har lyst til det. Så man kan også bare komme, sidde ved siden af hinanden og synge, og gå hjem igen. Og det i sig selv, tænker vi, altså det er i hvert fald noget, vi selv tænker, det kan man jo blive glad for. Men så de to forskellige arrangementer kan noget forskelligt, ikke? Altså den ene, der skal man måske investere lidt mere, og her, der er det mere sådan uforpligtende. De to sognepræster håber, at arrangementet kan skabe et frirum for de unge. Når vi kommer lidt længere hen i forløbet, altså så håber jeg da på, at man også kan have lov til at sige til hinanden ved bordet, når man kommer, oha, jeg har det godt nok dårligt i dag, eller et eller andet, eller jeg har det dårligt for tiden, eller jeg har alt for meget at lave, eller hvad ved jeg. Altså, at der tænker vi, at vi på en anden måde her ved kirken kan rumme folk, og rumme de unge med alle de følelser, de nu måtte have. Fordi det er jo sådan lidt. Det synes jeg, det er kendetegnende for kirken, at man rummer folk sådan, som de har det lige nu, og der, hvor de er lige nu. Hvad synes I om arrangementet her til eftermiddag? Jeg synes, det har været rigtig hyggeligt. Det har været hyggeligt at sådan kunne mødes med sine gamle venner fra højskolen og få lov til at synge lidt igen. Hvad var det, der er hyggeligt ved det? Hvorfor var det hyggeligt? Jamen, man kommer jo lidt tilbage til den der højskolestemning igen, når man synger. Kunne I finde på at komme igen? Jeg kunne godt. Det kunne jeg også godt. Det tror jeg også, de andre gerne vil. Næste Syng fra Højskolesangbogen arrangement er den 11. april i Sankt Markuskirken. Men ellers så var det alt, hvad vi havde til her i aften. Hvis I kunne lide, hvad I så, så gå ind og like os på de sociale medier. Vi er både på Facebook og Instagram. Og ellers så håber vi på at se jer i næste uge. Og ellers så tak for i aften. Tak for i aften. Tak for i aften.